Hej med jer, og velkommen til endnu en ny dag her i mit liv, hektiske liv. Tonja og jeg skal, vi skal til Oksbøl nu, hvor vi har et projekt om, som vi er i fuld gang med at lave en mørkerykning på. Ja, det har jeg. Jeg har en kamera i den ene side, og så og en pose i den anden. Sådan en mørkerykning, den kræver en helt speciel fremgangsmåde, når man skal lave den. Men i dag skal vi det lægge, skal vi ikke? Nej, jeg skal lave mørkerykken. Tonja skal nemlig til læge klokken 1 allerede, så vi skal altså afsted. Jeg har også hæppet på hende her til morgen. Og så langt må jeg da ikke været. Klopper hurtigt over det mad. Lidt. Nej. Spis bare ikke for meget. Vi skal om til Oksbøl nu, fordi at, vi skal i gang med den mørkerykken. Og det havde jeg egentlig tænkt mig, at I skulle følge lidt med i, da der ikke er så mange, der laver de der mørkerykninger mere. Det er i tidernes morgen egentlig et murfag erhverv, men jeg har egentlig specialiseret mig i at lave de her rykninger. Ja, det er faktisk ret cool. Ikke også, Tonja? Ja. Jeg er ikke blevet til at læse, at jeg købte drikkedunk. Stress på i dag, fordi Tonja, hun skal være ved læge. Ja. Og når man så lige starter med sådan en mørtel, mand, det her, det kan jeg ikke. Vi er på små handsker. Ja, altså lige når jeg har sådan nogle dage, hvor der er så mange telefonopkald, som man samtidig er presset herovre, så kan jeg godt lige blive lidt kort på hovedet. Mm. Det er blot fordi, der er mange ting, der skal gå op i en enhed. Og herude, der er vi udfordret, fordi vi skal lave den mørtelrykning heroppe. Og jeg har lige stået og blandet den. Det, jeg kalder for en god mørtel her, det må vi komme ind på senere, for det har vi ikke tid til lige nu. Ja. En god mørtel, den skal se sådan her ud inde i mit hoved. Og det, der gør den her sag mere omstændigt, det er, at der er tre forskellige slags sten. Det vil sige, at det er den samme. Det er en gammel dansk, men der er tre forskellige farver i den. Ja. Og man kan næsten ikke ane farveforskellen, udover at man kan læse det på bagsiden. Ja. Og det har du lært, Tonja, så du kan jo lige forklare dig, at det er fordi, der står... Ja. Nogle forskellige tal på bagsiden. Altså, der står nogle tal her, hvor nu skal jeg lige selv finde det, fordi de er faktisk også ret svære at se. Men man kan lige ane her. Ja. Man kan lige ane her, at der står MGD der. Og så er der nogen, der hedder GD, og der er nogen, der hedder M12. Og de skal blandes, så det er lidt vigtigt. Okay, så vi har lige lidt travlt, fordi at... Det er ved at være overskyet, og vi er bange for, at det begynder at regne. Hva? Vi er bange for, at det begynder at regne. Ja, det er vi. Så vi er mega travlt, for hvis det begynder at regne, så ødelægger det alt det, vi har lavet i dag. Og det bliver ikke sjovt, så vi er travlt, vi spinder os. Vi er kommet hjem fra Oksbøl nu, og vi kører sådan lidt dobbelt arbejde. Det her, det er anden uge, at butikken har åbent, og indtil videre, så har vi haft besøgende og kunder i vores butik hver dag. I dag har vi fået nogle nye produkter hjem, og dem skal vi have med op i butikken, så jeg har lige pakket dem. Eller det vil sige, vi har lige pakket dem. Jeg kunne lige høre nogen, der bare er lidt uvenner herude. Det var nogle katte. Det ser vi lige, når vi kommer op i butikken, hvad det er for noget. Det er lidt spændende at se, hvad det er for nogle nye produkter, vi har fået hjem. Jeg glæder mig. Vi er kommet op i butikken. Bum, bum, bum. Jeg er faktisk lige ved at gå og sætte nogle stole og bord ud. Fordi det er jo sådan, at man kan købe sig en kop kaffe eller kakao eller lignende. Og så kan man sidde herude foran og nyde det. Endnu der er det ikke blevet til så mange. Det håber vi så, at det bliver. Og Tonja, hun er faktisk lige ved at pakke vores ord ud. Nu skal vi bare se her. Er du ved at pakke ud? Vi har fået sådan en kæmpe en her. Den skal den også stå lidt kold. Det skal stå lidt kold, ja. Og det her, det er en af tipsene. Det er med vinegar og salt. Ja, og kaffe vores... med kakao. Det er rigtigt, ja. Fedt. Mm. Og så tager vi den her. Skal vi prøve at åbne den? Ja. Nej. Er det også chipsen? Det er trøffel chips. Nej, det er rigtig fedt. Dem skal jeg helt klart smage. Vi skal prøve en af hver i dag. Den bliver vi altså nødt til.
De er ikke mindre, end de kan holde til. Det er rigtigt. Den ser sådan lidt ramponeret ud, efter der er sådan noget glas noget rundt om. Det er sådan et kriskarpebit. Chips. Hvad er det så for den chip? Det er bare med salt. Og det er almindelig med salt. Yes, med sea salt. Sea salt. Ja. Det er rosmarin. Også chips. Ja. Hæfterne. 4 forskellige slags. Du har bestilt mange chips. Ja. Mm. De er fine i farven, hva'? Små kaffer. Det er jo også helt vildt spændt på at prøve. Og der har vi siopen, ja. De er faktisk store. Ja, helt vildt. De er faktisk meget store. Og så er en med karamel. Mm. Den gad jeg godt prøve. Den skal jeg have. Mm. Ja, den er meget vildt. Det var rigtig godt ting til min iskaffe. Mm. Okay. Åh, den får en i mausen nu. Uha, den skal jeg helt klart smage. Ja. Ej, de er flotte. Ja. Fedt, og der havde vi med salt, peber, og så havde vi... Hvidløg. Hvidløg, ja. Den skal vi prøve på. Det skal vi helt klart. Og den med tomat også. Ja, og så den med tomat. Sådan. Nu har vi i hvert fald lukket op her, og vi har egentlig også åbnet før, vi har skrevet dem. Det er fordi, vi ikke altid ved, hvornår vi 100 er her. Så dem tidspunkter, vi skriver derude, der er vi her. Og er vi så heldige at være her lidt før, så er det bare fedt. Så åbner vi. Hmm? Lad os komme i gang med at få nogle ting lagt ind. Der er lige en del arbejde. Ja. Hej med jer. Det er søndag, og Pernille, Theodor og jeg, vi er lige kommet op i butikken. Så nu er der lukket op for søndagens kunder, de som har lyst til at kigge herop. Senere i dag, der skal jeg en tur ud i sommerhuset og have den gjort rent, fordi at den er lejet ud for onsdag i næste uge. Og gud, hvor jeg elsker det, fordi jeg kan høre i gaderne, at tyskerne er kommet tilbage. Og mit sommerhus, det ligger i et område, hvor det sådan har været primært tysker, som elsker at leje mit sommerhus. Så jeg er pisseglad for det. I dag skal vi have lidt flere af de her kurve her lavet. De står klar inde på ladet. Og Pernille, hun er lige ved at gøre klar til Theodor derinde, sådan at han kan sidde og hygge sig, imens vi andre, vi render rundt og hygger med at få nogle flere kurve lavet til vores butik her. Og så skal jeg lige have lidt DK lavet også. Jeg har en tilbud, som jeg også lige skal have ud af døren, så computeren er klar her. Og Theodor er klar nede på gulvet. Ja. Ikke Theodor? Til jer, som har fulgt med her på min kanal, ved jo, at jeg har en køjkoppedam, som jeg er i gang med. Dog, så er det sådan, at jeg har haft en anden en ud og kigge på det her køjkoppedam, og han siger, at der er nogle ting, der skal laves om, for at fiskene på længere sigt, vil det kan blive ved med at have det godt, det vil sige. Og det vil resultere i, at der er noget af det, at jeg har lavet, at jeg skal lave om og rive ned og bygge om. Og det har fået os til at tænke lidt, fordi vores verden har forandret sig en lille smule. Og det er blandt andet fordi, at butikken er kommet, og vi har lavet nogle nye tiltag. Vi prøver at få Drive-in Dreams op at køre, og butikken skal op at køre, og jeg skal have det hele flettet sammen med DK Total Entreprise. Og det gør så, at vi i hvert fald ikke lige foreløbig, og slet ikke i år, kommer ud og rejse, som vi faktisk normalt er. Det vil sige på ferie. Hvor kan man så holde ferie henne? Nu når man den sparsomme tid, vi har til at holde ferie, det må vi gøre hjemme. Det, som jeg har snakket med mine naboer, det er, at vi laver bassinet herom til en swimmingpool. Og det er simpelthen fordi, at jeg den der hele... Det er en afdeling herhenne, hvor der skulle være sådan en biologisk balance. Det mener dem, der er eksperter inden for køjkarp og så videre. Det er ikke så godt, fordi der kan komme til at stå noget stille slam i bunden af den her, og det vil så gøre, at man på længere sigt, at mine fisk kan blive syge. Og så det vil sige, at det, jeg så egentlig har lavet her, det vil så skulle laves om. Og det fik jeg også bare til at tænke, åh nej. Vi har haft op til overvejelse, at vi her på Tobjergevej simpelthen sælger mine køjkammer, som efterhånden er ved at være ret gamle, og som vi også har et forhold til, ikke også, Tonja? Du ser hende derinde. Så det er sådan lidt med... Ja, det er lidt med en trist sind, at
at vi har taget den her beslutning. Vi skal have vores fisk solgt, Tonja. Det er den hårde del. Og det er vi også ked af. Ja, fordi de har faktisk været der, Tonja, i rigtig mange år. Ja. Stort set næsten hele din... Jeg vil lige tage jer med over og kigge en gang til den. Og ingen tvivl om, at vi kommer til at mangle dem. Men vi er også blevet enige om, at der skal være nogle forandringer i vores liv nu. Fordi vi får ikke tid til at tage på ferie. Så hvis du derude måske kunne overveje at købe nogle fisk, køjkrabber, så tag og send mig en besked, fordi at mine er til salg. Og de er tamme, hvis man kan sige det. Det, der er til salg, det er de her. De er fantastiske. Nogle af dem er 18 år gamle, de store her. Og de koster en par tusind per styk. Nu vil jeg lige give dem lidt mad. Og de er også vant til at få rigtig godt mad, så de har gået og haft det godt. Og så hører det filter her med, og den her UV-lampe her. Så... Ja. Sådan en underlig ting, det der med at tænke på, når man står her. At man skal af med dem. Det er der ingen tvivl om. Vi skal også huske at være positive. Og det er jo, at vi får noget andet, vi også får gavn af. Og jeg har simpelthen hverken økonomi eller noget som helst til, eller for den sags skyld, tid til at have begge dele. Nu er beslutningen taget. Vi finder et andet hjem til de her rigtig dejlige fisk her. Så er der nogle andre, der kan få glæde af dem. Så en køjkappe, den kan faktisk blive helt op til 80 år. Så det er jo en helt menneskealder. Og jeg har haft dem i de 19, 18, måske 20. Næsten. Lige et lille reklameindlæg her, hvor jeg igen har været så heldig at få en rabatkode for Sikkel med rabatkoden LONEFR20, hvor du kan få 20% på i forvejen ikke nedsatte varer. Sikkel er jo en svensk firma med en dansk webshop, hvor man kan få en masse lækre tøjprodukter til os kvinder. Allerførst så vil jeg simpelthen så gerne vise jer den her meget lækre strikvest her med sommerens lækre farver. Den lyserøde og den råhvide her. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig sød og neutral og sommerlig. Modellen her, den er ikke så lang. Den slutter sådan lige over mine hofteben. Og det her, det er en one size, og den er utrolig lækker kvalitet. Vesten her har en pris af 249 kr. Ydermere, så har jeg også den her meget, meget, meget lækre nederdel. Og den er så let og så elastisk, at man næsten ikke mærker, om den er lige på. Jeg er helt vild med farven her, som hedder kamel. Det tror jeg, at man kalder den. Det ved jeg ikke. Jeg kalder den kamel. Kamelfarve. Nederdelen har en utrolig lækker pasform, og den føles afslappet at have på. Nederdelen her er faktisk pt. Sat ned til en pris af kun 150 kr. Og størrelsen er en størrelse 38. Sikkel har også den her rigtig søde top i den her hvide strik med elastin. Den er let og rigtig behagelig her på. Prisen for toppen her er 199 kr. Kun. Jeg har valgt at have en sports-BH lige indenunder, fordi ellers så synes jeg, at den bliver mig en lille smule for nedringet. Men ellers så er den super, super flot. Sikkel har også den her rigtig lækker ribkjole her. Prisen på den er kun 249, og den kan du selv variere i længden her med de her bånd, som der er i siden. Ikke nok med det, men kjolen kan også fås i 4 forskellige farver. So, what not to like?